Her er beviset den test, vi skal lave med Mads. Og Mads, jeg har ikke forklaret, hvad det er, det går ud på. Nej. Din mor og jeg har ved, om at du kan genkende dit eget våben. Okay. Så det, vi gør nu, er, at du får tage den her for øjnene. Mm-hmm. Det gør vi selv. Ja. Og så stiller du dig op foran kuglen, og så giver jeg dig et af de to våben. Det er begge to træer, så det gør det endnu sværere. Så skal du identificere, hvilket et der er dit. Du må gerne stikke i kuglen. Ja. Du kan mærke det. Så hvis du får den her på rundt om øjnene, så kan du se. Thank you.